Hej, det er Brian for grus.dk. I den her video vil jeg gerne lige vise, hvordan man bruger vores gratis prisberegner på vores webshop. Jeg er på siden, beregn pris og bestil. Så går man ned til punkt 1 og vælger det postnummer eller by, man ønsker levering til, eller regnet prisen ud for levering til. Vi søger efter Herluf Magle, hvor vi holder til, og vælger den. Nede i step 2, så kan man se lidt under vejledning, hvad det maksimale tons eller kubikmeter, der kan være på både forvognen eller hængeren. Og ønsker man at blande, altså bestille flere produkter på enten forvognen eller hængeren, så kan man maks bestille 12 tons eller 9 kubikmeter i alt. Og det skyldes for, at der er en lille smule mellemrum imellem produkterne, så de ikke bliver blandet sammen under kørsel. Vi vælger vælg læs her på forvognen, og så vælger man den type, man godt kunne tænke sig, om det skal tippes af, eller grabbes af, eller leveres i big bag. Og tippes af er naturligvis den billigste form for levering. Vi vælger flisegrus, og vi vælger så, hvad skal vi vælge? Vi vælger 9,6 ton eller 6 kubikmeter. Så hernede i bunden kan man lige se, hvor den regner ud, hvad man har brugt af plads, regnet ud på det maksimale tons. Der er ikke noget i det, det er bare lidt for brugervenlighedens skyld, så man kan se, hvor meget plads man har tilbage. Vi vælger at have noget andet på ladet på forvognen også. Vi vil gerne have noget bundsikringsgrus, og det vil vi faktisk gerne have grabbet af. Og systemet regner selv ud, hvor meget plads der så er tilbage. Vi vælger at maksimere det ud. Sådan. Nu har vi valgt både flisegrus, som bliver tippet af, og vi har valgt noget bundsikringsgrus, som bliver grabbet af. Og det samme kan man så gøre herover på hængeren. Så går man videre til step 3, og ned i step 3 kan man så se hernede under udregningen, hvad det vil koste, leveret til det postnummer, man har indtastet foroven. Ønsker man så at bestille det, man har fået udregnet, klikker man så på knappen Gå til bestilling, udfylder sine informationer og hvilken dag man godt kunne tænke sig at få leveret sine produkter. Og så kommer vi at levere produkterne på den ønskede dag. Det var, hvad jeg havde at fortælle om vores prisberegner. Og skulle I have nogle spørgsmål eller brug for noget hjælp og noget guide på vores prisberegner, er I altid velkommen til at kontakte os på vores mail eller telefon.